siger, at det var sgu slemmere før. Jeg ved ikke, hvad der skete. Jeg tror, det er fordi, det begyndte at brænde indad nu. Ja. Det er fordi, der er begyndt at brænde indad. Ja. Det er helt sygt. Men må lade se alle de der? Ja, alle de der snuller der. Det ser fandme mærkeligt ud. Helt fucked. Ja, det er helt fucked. Jeg tror, de kommer dernede. Ja. Det er faktisk fjerner, hvis der kommer mere røg. Det er giftigt. Der kommer mere røg? Ja, det er giftigt. Hvordan kan det ske, sådan der lige foran næsen på mig, når jeg skal derind? Det skal da ikke mening. Det er helt psykose. Jamen, det er det, jeg mener. Der er jo også nogen, der går op nu. Ja, men det er som om faren ikke er med. Du kan se, de bliver ved med at brænde. Det er helt fucked. Ja. Det kan man ikke. Man kan ikke se det så meget, fordi det er gået den anden vej. Nej, på kig. Ja, man kan se, det sprøjter op. Nej, på kig. Altså, det er så sygt. Ja. Lad os slippe. Jamen, prøv at kigge. Der er ikke noget tag, så hvad? Spørg mig ikke, altså man må håbe, det ikke kommer noget af. Gør det virkelig?
Jeg tror, de skal gå på op og tage en til far i dag. Den ligger her. Et eller andet sted. Rent til, hvis han tager det, kan du tage dig så Ja. er det nok rimelig afgjort, at han er derovre på vej ud. Ja. Hvor mange brandbiler er der overhovedet? Hvad er det der for? Shit. Shit, man. Fuck. Det var de der modsten. Var det galt, den smadrede de der biler, man. Godt, mine damer og herrer, I skal lige rykke ned til den der brandbil, der holder længst væk. Tak skal I have. Så skal man gå udenom. Ja.